Jeg hedder Jørgen Thomsen og kommer fra iBinder. Nogle af jer kender måske iBinder i forvejen, men iBinder er en projektlæg og udbudsportal, som har været på det danske marked i 3-4 år i forhånden. Og jeg bruger mig også ud i at lave en live-dækning, sådan at gøre PowerPoint så sent på dagen, når du lige har kvarteret. Så jeg vil kaste mig direkte ud til at lave en live-præsentation af iBinder. Jeg starter med at gå ind på iBinder.dk, eller iBinder.com hjemmesiden, logger ind med mit brugernavn og password. Og inden jeg logger ind, så vil jeg bare lægge opmærksom på, at der ligger en masse af vejledninger omkring brugen af systemet på vores hjemmeside. Det gør jeg meget ud af, at vejledningerne ligger som både PDF, som man kan ud og læse, eller små filmklip, som man kan se rigtig meget på. Det er meget på meget små klip. Kortet på et minut. iBinder er bygget op som en ringbind. En ringbind, det kender alle sammen, og det er sådan iBinder ser ud. Jeg har en hylde, hvor der står et andet ringbind, og hvad ringbind repræsenterer det projekt og det udbud, jeg nu den tager ind. Det her er mit personlige login, som ser sådan her ud, og jeg kan se, at de her knapper, jeg har nede på den, det repræsenterer hver især de hylder, jeg har til at sætte flere ringbind på. Hvis jeg deltager mange projekter, så kan jeg fordele ringbindene rundt på de hylder. Skal jeg ind i ringbind, jamen, så klikker jeg på ryggen af det, og læg mærke til, at ude i siden her er der ganske, ganske få knapper. Min kommando ligger altså i højre side, og det er det der hele pointen, jeg arbejder, det er, at det bygger på enkelhed. Det er ligesom vores slogan. Det bygger på enkelhed, at der skal ikke være flere funktioner end allerhøjst nødvendigt til rådighed i den situation, man finder dig i nu. Det vil sige, efterhånden, som jeg kommer længere ned i systemet, klikker på en mappe, så kommer der nogle nye funktioner til højre. Så er altid yderst begrænset, hvad der ligger af funktioner ude i siden. Vi går lige tilbage til indekssiden her, og som vi kan se her, det ligner meget ringbind, bygget op efter BIP-strukturen, som det er det, man typisk kører i dag. Det er i hvert fald det, man får som standard, når man starter et projekt i iBinder, så får man BIP-strukturen. Nogle kører stadig andre systemer, det kan så også være lov til at se. I kan også se, at nogle af de her baner er gråtoner, nogle er sorte. Det er selvfølgelig, hvor er der data, hvor er der ikke noget. De gråtoner, de er tomme, de sorte, de er filer. Skal jeg ind og tilføje en samarbejdspartner og deltager på et projekt, jamen så går jeg ind på deltagerpanelen og finder ham inde i listen her. Nu kan jeg søge efter ham i overeksisterende brugere, eller jeg kan trykke på kuverten derude og tilføje ham som deltager ved hjælp af hans mailadresse. I dag vil jeg klikke på ham her, har jeg mulighed for at sende en mail til ham, og så dukker den op på hans login på en mail, og nu har du fået adgang til det projekt, og så tager du ind på hans login med data. Går ned på dokumentniveau, så tager jeg en fanger som geometrifelt her for eksempel. Der kan jeg se, at der ligger nogle dokumenter. Der er det sådan, at iBinder så hele tiden for at holde styr på mine revisioner. Det vil sige, at når et dokument ligger her i revision D, og jeg opdager dokumentet igen. Så jeg lige her kontakt her. Så sørger iBinder selv for at lægge den oven i den gamle. Den hedder B, den kommer så ned C. Det sørger den selv for at styre ned 1, så kommer den ned 2 og så videre. Det sørger den selv for at styre, og går ind og trykker på revisionsbukserne eller revisionsnummer hernede, så får jeg adgang til alle de tidligere udgivelser af dokumentet. Kan gå ind og åbne den selv på skærmen, der er under privatudskab. Går ind og kigger på referater for eksempel. Se nu 6 referater. Jamen, så har vi en funktion herinde, hvor vi kan gruppere et referat sammen af flere dokumenter. Eksempelvis her, et referat består typisk af en PDF med referatet og måske et eller flere bilag. Så i stedet for at sidde i en PDF-generator og koble dem sammen, jamen, så kan jeg herinde koble et bilag ind på mit referat og tage den til hvert fil. Sådan der. Åbner referatet, så består referatet sådan som er tre forskellige bilag. Så sådan en speciel referatfunktion, som ligger inde, hvor jeg kan knytte tingene sammen. Og så videre afhængig af hvilken fan jeg giver mig ud i, så har jeg forskellige funktioner. Den her sidder jeg håndterer billeder i. Det var ikke en bipsnavn, det hedder billeder, men ideen her er, at her har jeg selvfølgelig nogle previews af mine billeder. Jeg kan klikke på billedet, og jeg sidder med piltasterne og bladrer gennem billederne, så jeg lidt bedre få et overblik over dem. Går jeg til udbudsdelen, jamen så fungerer det jo stort set på samme måde. Et udbud er et ringbind. Og nu har jeg oprettet det her på forhånd, men ellers alle og enhver kan trykke på knappen her, og så hedder opret mit ringbind, og prøve at oprette et udbredet projekt. Og
går ind i det her udbud. Sådan der, så kan jeg se her, der har jeg nogle deltagere, nogle bydende. Jeg har en fan, der løser ryg til at advare mig, hvordan der er noget galt herinde. Du skal lige kigge på noget, det kommer tidligere med. Og så videre har jeg nogle dokumentfaner og nogle tilbudsfaner og så videre. Deltagerne, det er altså bygherre og bygherres rådgiver, som ligger herinde. Dem, der skal kunne se og muligvis redigere udbudsmaterialet, og mere hvilke rettigheder de har. Bydende, jamen det giver næsten sig selv. Der ligger bygget op igen. Men der ligger alle de bydende, som jeg har inviteret til den der sag. Og på samme måde, før, jamen, så, som før, hvor jeg begynder at invitere dem via en mailadresse. Herhen, og tøder, hvis det nu er, at jeg har kødet prækvalifikationen, jeg har fem bydende, som der skal pakkes på. Så gør jeg det via mailadressen. Alternativt var det et offentligt udbud, jamen, så kan jeg gå ind i udbudset revision og generere et offentligt link herinde. Og et offentligt link, det er sådan et link, som jeg skal lægge ud ud på annonce, og via den, så klikker man sig bare ind, så hvem man er, og logger på. Har man ikke et profil, så får man oprettet et profil den vej. Og i et øjeblik, man logger sig på, jamen, så bliver man automatisk registreret som bydende inde på sagen herinde. Grunden til, at den her faneløse rygning med, det er, at jamen, jeg er i gang med en revision af det her udbud. Jeg har sådan udbuddet ud, og finder så ud af, at der skulle lægges et renselsblad til. Og det jeg mangler, det er at offentliggøre det udbud til de bydende, som nu er koblet på. Sådan at de også får adgang til de renser. I dag ved at gøre det, så går der en mail afsted til alle de her bydende, som jeg har koblet på udbuddet. Og hvis jeg nu går over i en anden browser her, hvor jeg har på forholdet loppet ind, som bygger op i det her udbud, vi snakker om. Så sker det, at når han går ind og kigger på udbuddet, nu er jeg så logget ind som en bydende hane. Når han logger ind, så ser den sådan her ud, det vil sige, at der er ikke adgang til at se næste år, hvem det ser bydende, men han har, det vil sige, der er et lukket område, kan man se, hvor han kan gå ind og lægge sit tilbud op. Så der kan han lægge sit tilbud op, han kan stå og se sin pris, sin forbehold og eventuelt besked. Og det er det, der er. Og ellers kan han hurtigt downloade sit materiale. Han har tilbudt det her sådan. Yes. Og ideen med, at jeg kan udfinde noget tilbudspris, det er selvfølgelig, når jeg er noget sidder som bygherre her og skal åbne det her tilbud, så kan jeg bygge ud af det til på en klar strække liste over alle tilbudssummerne og eventuelle forbehold ude til dig. Det er ikke muligt. Men han har sådan set bare været her, så til, at nu har kurs ikke gør mere. Og selvom tilbudsfristen først er den, hvad var det, der stod, 30.9. Så har han afleveret nu, og i det øjeblik, vi kommer 30.9. og tilbuddet lukker, jamen, så har han ligesom afleveret sit tilbud og fået en betjening på det. Kigger jeg over i, som jeg selv, som administrator, det er udbuddet igen, så kan jeg nu gå ind og se her på tilbudsfaldet, den blev sort, der kommer data derinde. Fordi en af de her bydende har lagt nogle dokumenter ind. Jeg kan ikke se den, jeg kan ikke klikke på den, den er låst frem til den 30. september, men jeg kan se, at nu har han lagt noget ind. Grunden til at vise jer før, det er, at jeg kunne lægge en... Der skete jeg en rettestad op, det er, at der kom sådan et spand bare ved siden af. Når nu, at entreprenøren her, der den bydende er lukket på, så får den der smalle tilbudsmappe, eller den der rettelsesmappe, den ligger siden af. Hvis jeg ikke har meget nemt, kunne jeg klippe den der smalle mappe og se, hvad er det egentlig, de har lavet i den revision, som det er på sin grafisk illustreret, og der ligger rettelsesbladet herinde. I stedet for at have bladret igennem hele den mappen for at finde ud af, hvad det er for dokumenter, jeg har revideret. Og det sker så hver gang, så længe udbuddet kører, hver gang, at jeg laver rettelsesbladet ind, og tror, at jeg ser udbud, hvor der er ikke bare 3, 4, 5, men 20, har jeg set nogle gange rettelsesbladet, som ligger derude af. Det sker på nogle store udbudssager. Jamen, så kommer der en lille tillægsmappe derude, så han kan se, hvad er det, der er sket fra gang til gang. Sådan en rimelig nemmere for, at han har fået over. Han kan også, som bydende, gå ind her og ind i udbudsmappen og trykke på en zip-knap. Når han gør det, jamen, så pakker han lige det hele ned til en zip-fil, og så kan han åbne zip-filen ned på sin egen. Så se med det bare til spredet ud, sådan udbudsmaterialer og alle de filer, der er lukket i den mappe. Så det kan han, og det kan de jo godt lide, at han ned på sin egen maskine og sidde arbejde med det. Selvfølgelig, sidst men ikke mindst, så er det jo rigtig, rigtig vigtigt, at vi kan gå tilbage til den rigtige bruger, som jeg selv her. På en byggesag, jamen, så kan jeg jo altid kunne gå ind og se, hvad er det egentlig, der er sket? Hvad har der været aktiviteter inde i det her.
projekt. Så dels så kan primære administratorerne gå ind og se op, hvad det lige der, hvad der er aktiviteter i det her projekt. Helt tilbage til projektet startede, eller man kan trykke på download-knappen og hente inden for et tidsinterval fra en eller anden dato til en eller anden dato, og downloade den komplekse log over projektet. Udover det, så kan brugerne gå ind og tænde på en aktivitetsrapport. Det vil sige, at de har bedt om at få, for eksempel hver morgen, kl. 4-5 om morgenen, der er der kommet, så kommer der en mail, som fortæller, hvad der skete i dine projekter inden for det seneste døgn, eller den uge eller time, eller hvad du foretrækker, kan man sige. Så det er selvfølgelig noget, du kan abonnere på, for på den måde at blive informeret om hvad der sker på projektet. Til allersidst, hvad godt det kan nå, så har vi en funktion til at sende beskeder til hinanden ind i iBinder. Og det kan vi bruge både på udbudsdelen og projektdelen. Og det kunne fx være, at jeg havde en vigtig information, jeg ville annoncere ud til alle projektets deltagere, altså nogle af dem. Jamen, der har jeg mulighed for at gå ind på sådan en opslagstavle. Ind på en opslagstavle, der kan jeg gå ind og sige, jeg skal lige lave en ny besked. Eller en mødekasse kan jeg også lave den her vej. Hvem skal have beskeden? Der er ikke så mange projektdeltagere her, men jeg kan sige, at det skal være alle sammen, eller jeg kan lave en fordelingsliste og sige, det er den her gruppe brugere, der skal have adgang. Og det kan være et eller andet. En tekst. Det der sker, det er et øjeblik, at jeg trykker på send, så går der en mail ud til alle de her brugere, for at informere dem om, der ligger en ny besked til det, jeg arbejder. For at læse teksten, så skal jeg lige klikke på en link, og så får det på hop Facebook. Men ideen, jeg gør det på den måde, det er, at jeg kan til hver tid gå ind og klikke på den her mail, den her besked, ind i iBinder, og kan se, hvem har åbnet den, og hvornår jeg kan se, fordi jeg kan sidde og knokle og løse nede for at læse beskeden. Men her kan jeg til hver tid gå ind og se. Nu kan jeg se, at mine kollegaer har åbnet den her inden for samme minut, som jeg sendte den, det er meget godt. Hvorimod bygger Bob heller, så er vi ikke åbnet den. Og det er en rigtig god log med rigtig god dokumentation i det tilfælde, der er en, der går op på en lys eller nogen, der påstår, at jeg har ikke fået den, men jeg har ikke set den. Men så står det sort på hvidt derinde. Der står ikke, hvordan læsende, hvem der har forstået den, men han er i hvert fald åbnet. Så der er vi der. På samme måde som en opslagstavle, jamen, så har jeg en funktion til spørgsmål og svar. Det fungerer langt hen ad vejen på samme måde. Det er mere sådan et lukket forum, der kan stille spørgsmål til en person, eller flere personer, og så kan vi køre til et lukket forum, spørgsmål og svar frem og tilbage. Det kan vi også bruge i en udbudssituation, der fungerer på samme måde, der foregår bare anonymt. Det vil sige, at jeg kan se, at der er stillet spørgsmål, men jeg kan ikke se, hvem det er, der er stillet spørgsmål. Det er en meget, meget, meget hurtig version. Jeg ved ikke, kan vi nå spørgsmål eller to, eller er tiden gået? Det er godt. Så hvis jeg har spørgsmål eller to, så... Er der spørgsmål? Ja, Claus, jeg tror, det er mikrofonen. Ja, jeg hedder Carsten. Jeg vil høre gang, da nu det kommer til udførelse, så udbudsprojektet, kan man se det? Ja. Hvordan skal jeg udtrykke det? Kan man se det separeret, så der ikke er tvivl om, hvor var grænsefladen? Ja. Kan du vise det? Ja, så det er okay. Okay. Ja. Det vi normalt gør, når udbuddet er kørt, som den svarer her, det er, at vi går og siger til det her udbud, at nu skal det arkiveres. Og i det øjeblik, at arkivere udbud, så bliver det låst til evigtid. Det står derinde, men du vil ikke ændre noget som er spurgt. Selve udførelsesvarpen, det vil nogle gange køre videre i processeringsvarpen, og typisk starter man en ny mappe op på siden af, kan man sige, hvor man går ind og ser, at du starter et nyt projekt, giver det damer osv., og så kører du et nyt ring på siden af, og lægger du venten op i det. Men udbuddet står isoleret ved siden af, og er låst. Vil det sige, at i udførelsesprojektet, der kan starte med revision C på en af tegningerne, for eksempel, hvis der er ret sådan noget. Hvis det er nækket på din kollega. Hvis det er foretrækket, ja. Ja, okay. Ja. Jeg vil sige, det er ikke så fint, kan man sige. Det er lidt forskelligt fra det ene, hvor jeg gør til det andet, hvad man foretrækker at gøre, kan man sige. Ja, du kan det, ja. Nå, men det skulle gerne blive automatisk, ja. Så hvis udbuddet bliver låst, og så udførelsesmateriale, det starter jo, hvor ja, det er klar. Hvis det var min C-revision, så kan I jo se det. Så er det C, når det kommer over. Okay. Godt. Så tager vi sådan et udbud og kopierer det over og arbejder videre på det. Kan man simpelthen det omvendige udbud står, at det står tilbage og arbejder løst. Så arbejder videre på det, fordi det er det. Yes. Tak for spørgsmålet, Carsten. Ja, okay, Flemming, vi kan lige nå et sidste spørgsmål. Det er det, der Flemming Gangborg.
I forlængelse af forrige spørgsmål, når man siger, at man laver en ny mappe, var det automatisk, eller skal man sidde med andet og lægge hver eneste fil over? Nej, du kan godt begynde at sige kopier. Du kan godt tage din mappe og kopiere den. Okay. Så jeg kan få mit system til at svare her. Så jeg tager fat i mappen her, så kan du sige kopier. Og så spørger den, hvad vil kopiere her? Det er jo til nyt ringbind. Og så spørger den til, hvad vil jeg med? Sådan. Ja. Hvad skal med? Hvad skal med? Og så videre. Og så kopierer det hele blandt andet over med metadata og positioner og det der. Og nu er vi snakket om udbud. Jeg har spurgt en gang før, for over to siden med henblik på, hvis nogen der i forbindelse med et udbud skal oplægge sådan nogle materialer. Men som man skal vedlægge et regnskab eller tror jeg overklæring eller den slags, kan I validere for det, så en som man kan se, nu har jeg lagt dem op. Det er klart, I kan ikke kigge ned i PDF-filen, om det er den rigtige, eller lagt op. Men hvis man skal lægge fire dokumenter op, så er det smart, for en som man kan vide, at når der er lagt tre op, så mangler man 25%. Ja. Eller hvad nu det er for en procent. Det er ikke noget, vi gør i dag. Vi har snakket meget om det, vi har diskuteret det før, vi har også snakket om det internt, men det er ikke noget, vi gør i dag, nej. Altså, du kan beskrive, kan man sige, hvad der skal lægges op, men vi validerer ikke, kan man sige, hvis han mangler at lægge en fil op, det er ikke noget, vi tager højde for. Det er meget interessant for en som møder at vide, at jeg er hjemme, det er godt, det er klokken 12 om natten eller om morgenen, inden du kører, så jeg har lagt det helt op, og jeg kan se, hvad er det, hvor er det, der er ikke nogen, hvor det står mange, så er det vigtigt, så kan han godt køre på arbejde og køre ud, fordi det er første station på en tid. Det er rigtigt, jo. Men det er noget vanskeligt at sige, det er ikke fordi, at vi har oplevet problemer med det. Altså, og det er sådan en balance, kan man sige, at den funktion, vi har ikke oplevet, at jeg tror ikke, der spørgsmålet efter den, hvis man siger, det var jo, kan man sige. Det har vi ikke, men det er ikke noget, vi kan lide af mig. Og det er jo efterspørgsmålet, det drejer sig om, at forestille mig, at din baggrund dansk byggeri, så hvis du kom i 300 år tidligere og sagde, at vi vil gerne i dialog med arbejde, så kunne der sikkert godt ske noget. Godt. Vi stopper her, og den snak, den tager I derude, det er det, I er i stand til for. Tusind tak skal I have. Tak til jer, og tak for demonstrationen.